Nå, skal vi så se, om I uduelige rørhuller er lige så dårlige som sidste gang, I skulle prøve at lave sinusrelationerne? Jonas, hvorfor kommer du ikke op og prøver? Jo, kan du prøve. Så hvis vi nu vil vise, at A over sinus A er C over sinus C, så kunne vi starte med at tage sinus A. Og hvis vi så sammenligner den med, lad os sige, sinus C, så vil vi først have den overforstående katete, det vil være H. Det vil også være hernede. Og så tage hypotenusen, hvilket hos A vil være C. Og hos C vil være A. Yes. Og hvis vi så vil isolere tælleren, så ganger vi med A, og vi ganger med C. Fordi så vil de gå ud med hinanden. Og fordi det giver samme resultat, så kan vi sidestille dem. Ja, det er rigtigt. Så det vi gør, det er, at vi nu dividerer med C sin A. Og her, så har vi sin C gange sin A. Yes. Og så det vi gør, det er, at den her vil gå ud, og den her vil gå ud. Og det viser så meget pænt, at C over sinus C giver A over sinus A, hvilket vil være den her og den her. Jamen, det er også rigtigt, nej. Ja, tak. Yes. Nå. Du må gerne tage plads igen. Tak. Yes. Børn, nu kan I så se, hvor flot det her stiller op på tavlen, men nu skal jeg simpelthen ud og skide, så der må være en anden, der tager over nu. Vi ses, hej. Hej børn, jeg må desværre meddele, at jeres tidligere lærer er udgået med eksplosiv diarré, så ja, han kommer desværre ikke til at lære fra sig. Men Claus, kan du ikke lige komme op og vise mig sinusrelationerne? Ja, nu kommer jeg. Jeg synger ikke. Hej, jeg hedder Claus. Hvad så? Ja. Jamen goddag, Claus. Hej. Ja, hvad skal jeg? Du skal bevise sinusrelationerne. Ja. Der er jo mange metoder, man kan gøre det på. Det er der. Yes. Jeg har min egen metode at gøre det på. Okay. I stedet for, at man skriver alt det der med tal og sådan noget, for det kan man ikke bruge til noget alligevel. Det er bare noget lort. Undskyld, hvad snakker du om? Så kan man bare sige, at sinus det er altid 90 grader, fordi at når man snakker om retvinklede trekanter, så er alle vinkler altid 90 grader, ikke? Ligesom i en retvinklet trekant, ikke? Så er den her 90 og... Ja, det er jo så fuldstændig forkert. Nå, men jeg har også en anden metode, hvis det... Så... hvis man... Jeg skal lige bede dig om at gå udenfor. Nej, jeg skal lige... prøv at se her, så tager man kvadratroden af 10 af anden, ikke? Så får du... Det er også forkert. Altså, jeg beklager meget, men manden han er desværre idiot. Så I skal sådan set bare tage den modstående katete over hypotenusen, så har I. Ja, du er idiot. Desværre, jeg kan ikke bruge det til noget. Desværre, gå. Nej, okay, så... Yes.